Det jeg står med her, det er Swarovskis helt nye teleskop, der hedder AT Balance, fordi der er indbygget billedstabilisering i. Forstørrelsen går fra 18 gange til 45 gange, og objektivet er 65 mm, så det får masser af lys ind, på trods af, at det er så lille. Og så har de lavet det med, det kommer simpelthen med en sele, så man kan have det om skulderen og hænge ned langs siden. Det helt utrolige ved det her teleskop er, at Swarovski har udviklet deres egen stabilisering. De fleste andre kigger der teleskop med billedstabilisering får deres teknologi fra det samme sted. Og der er Swarovski, ligesom med så meget andet, de laver, både ender simpelthen produceret deres egen for at være sikker på, at kvaliteten er noget, de kan selv stå inden for. Og billedstabiliseringen, den er så god, så man kan sagtens sætte et digiscoping udstyr på. Det vil sige, at man kan tage billeder med, eller filme med telefonen gennem teleskopet, når man render rundt ude i naturen. Okay, det er helt vildt. Altså, det er op i 45 gange forstørrelse. Objektivet er 65 mm, hvilket gør, at de har været i stand til at holde vægten på under 1,5 kg. Det er en stor fordel, i og med at man kan holde det i hånden i den indbyggede billedstabilisering. Stabilisere billedet med elektromagnetisk felt. Stabiliseringen, den tænder og slukker man her bagpå. Jeg trykker på knappen her. Den sorte del, der sidder her, det er simpelthen batteriet. For at beskytte billedstabiliseringen, der sidder inde i, så har man indstillet sådan, at hvis man er ved at tabe teleskopet, så slukker det automatisk. Og det betyder også, at når man først har tændt det, så kan man slukke det ved bare at løfte op en gang. Nå, den er der. Jeg har både den og trænen. Her i. At stabiliseringen fungerer på stativ er helt nyt, fordi de fleste andre billedstabiliserende elementer har det med at overkompensere bevægelser, og de kommer til at stå helt stille, fortæller den overkompensation. Og det gør Swarovskis stabilisering ikke. Hvad så? Det er vildt. Forestil mig også, at jeg havde den tændt og slukket på stativ. Ja. Altså den står bare mere stille. Ja. Okay, det. Det er også. Ja. Jeg ved det meget. Ikke det, den ikke kan.